Og så skal vi ud til noget, der kribler og krabler. Vi skal ud til Eline Palm Melgaard på Landbohøjskolen. Det her, det er simpelthen en sæk fyldt med frisetarm. Vi skal tømme dem, og så skal vi lede efter orme. Lad os få det ud på bordet. Ja. Nu fik vi hul på her, kan jeg se. Det er bare lidt tynd mave. Det kan være, det på grund af parasitter måske. Det kommer tit bag på folk, når jeg fortæller dem, at jeg arbejder med noget så ulækkert. Fordi jeg ellers er en helt normal person, ikke? Og jeg danser samba og har sådan fint tøj på og sådan noget, ikke? Men der er en eller anden mærkelig grund, ikke særlig mange til samba, der gider at høre om det her. Du kan faktisk se, at de er lige her. Prøv at se, den er helt propfyldt af orme. Kan du klippe den? Nu, en der titter ud der. Ej, ja. Så gjorde du bare. Se, nej. Åh, der kommer en mere der. Hvor lov. Jeg har jo prøvet det masser af gange. Ja. Wow. Ej, der kommer flere. Mange ud. Ja. Ej, hvor er der mange. De var da helt. Oj. Tada! Ej, nej. Se lige, er det ikke klart? Og de parer sig simpelthen og lever nede. Der har du noget. Ups. Men de lever bare hele deres liv inde i en gris eller et menneske. Ja, det er et stort problem i Afrika og Asien. Der er det omkring 1 milliard mennesker, der er inficeret med sådan nogle parasitter her. Det ligner jo noget fra sådan en alien-film-agtigt. Lige præcis. Og det er jo der, at det er det hele værd, ikke? Når man står med ormen i hånden. Parasitisme bliver ofte omtalt som den mest succesfulde livsform. Undskyld, jeg stopper dig. Parasitisme, hvordan, hvor mange stavelser har det? Parasitisme. Okay, for nu siger du parasitisme. Ja. Parasitisme. Gør det lidt mere overdrevet. Parasitisme. Parasitisme. Sådan. Og så prøv at se, kan du prøve at lade være med at smile? Bare lige nu, fordi det er jo faktisk nogle hyggelige ting. Eline, man kan bare mærke, hun er sådan et kraftværk. Der er masser af energi i hende. Og hvis hun fik lov, så kunne hun eksplodere ud i hele rummet. Og hun kan næsten ikke lade være med at smile, fordi hun er så begejstret over de her ting. Kan de slå ihjel, de der parasitter? Ja, det kan de. Så det er faktisk ikke sjovt. Nej. Jeg er jo lige blevet bedt om at prøve at være lidt mere uhyggelig. Og så det tænker jeg godt, det kan jeg finde ud af. Men det bliver svært. Mine damer og herrer, Eline Palm Melgaard. Nå, nu kan det altså godt være, at I alle sammen får mareridt i nat.